Jeg kigger her på to grafer. Til venstre er en stor tidshorisont, og til højre er en lille tidshorisont. Og det man kan se, det er, at vi har et lille område her. Og det lille område, det vil være det, der ligger heroppe et eller andet sted. Hvad får jeg ud af det? Jeg får det ud af det, at hvis jeg vælger nu her og vil gå ind og handle, og vælger for eksempel, at vi vil enten gå langt, når vi kommer over, eller short, når vi kommer under det range, hvor er vi så i forhold til det store billede? For hvis vi nu for eksempel forestiller os her til venstre, at vi over en lang tid er gået meget langt op, men skal vi så videre op, eller skal vi længere ned? Og der var det lille billede, hvad er det billede herude, som påvirker det store billede. Og derfor kan multi-timeframe være en fordel at anvende i trading. Det billede her viser 4 skærmopdelinger, eller kan man sige 4 forskellige grafer, enten på en skærm eller 4 forskellige individuelle skærme. Traditionelt er rækkefølgen sæt. Det vil sige, at vi går fra venstre øverst mod højre nederst. Det vælger man selv. Der er ingen regler for de her ting. Jeg fortæller bare, hvad det traditionelle er. Hvis nu vi har en graf heroppe, kalder den 1, så har den en enormt stor tidshorisont. Det vil sige, at det er meget langt sigt. Næste billede, billede 2, er en tidshorisont, der er mindre end den her over til venstre. Så har vi billede 3. Det er noget, der er mindre end 2. Og så har vi billede 4, som er mindre end billede 3. Større end eller mindre end. Hvad betyder alt det her? Vi starter lige med at se på, hvordan en candle den udvikles. Vi har åben, falder ned til low, op til high og tilbage til close. Eller vi åbner her, går op til high, tilbage til low og tilbage til close. Og samlet billede bliver en candle, der ser sådan her ud. Den candle, den repræsenterer en eller anden udvikling over en eller anden tid. Lad os nu bare sige 1 minut. Efter 5 minutter ser billedet for eksempel sådan her ud. Det vil sige, at vi åbner her. Vi har et laveste punkt her, et højeste punkt heroppe, og vi lukker her. Det betyder, at vi har en positiv udvikling, der starter hernede fra og slutter heroppe. Det vil sige, at kursen er stigende over tid, i det her tilfælde 5 minutter. Det vil sige, at den samlede resulterende candle herude til højre, den er bullish, den er grøn, og er 5 minutter og repræsenterer de 5 candler her. På det opdelte skærmbillede vil det derfor sige, at den til højre, der har jeg udviklingen på 1 minut. Den resulterede i den her udvikling, vi fik på 5 minutter. Spørgsmålet er nu, hvor store skal de her tidshorisonter være? Henholdsvis den her op til højre og den her op til venstre. Det findes der ingen regler for, men typisk bliver der anvendt en størrelsesforhold, der hedder 4 til 6 gange. Og nu vil jeg så vise, hvad det går ud på, og efterfølgende, hvornår det går galt. Jeg vil lige starte med at give et eksempel på det med tidsspring. Det vil sige 5 minutter, 30 minutter, 2 timer og 8 timer. Der får vi de der 4-6 gange spring. Det er der så andre, der synes er noget forfærdeligt bras, og vælger en anden opdeling, der ser nærmere sådan her ud. At kalde den forrige opdeling og bras er måske nok lige skarp nok, men den her er der i hvert fald rigtig mange videoer, man vil kunne møde ude i, blandt andet YouTube, hvor den her opdeling den foregår. Det vil sige 5 minutter, 60 minutter, daglig graf og så ugentlig graf. Der får man en opdeling, der giver sådan et ret bredt billede fra den store tidshorisont ned mod den lille. Og i øvrigt er der ikke nogen krav til, hvor mange billeder der skal være. Man kan nøjes med 1, man kan nøjes med 2. Der er også folk, som vælger at bruge tab-løsningen heroppe. Det gør jeg selv indimellem, altså hvor de ligger som sådan nogle Excel-tabs heroppe, man kan klikke på og så skifte tidshorisont. Men altså fordelen ved at have billedet splittet op som her er, at det giver et hurtigt overblik over instrumentets nedbrydning. Fordi det er hele billedet, der er med til at generere trenden. For et øjeblik siden sagde jeg, når noget går galt. Det går ikke nødvendigvis galt, men der er andre måder at dele billedet op. Og her er et eksempel. Billedet viser Apple-aktien, og en måde man kan vælge at dele sit billede op er jo for eksempel også, at man har en meget stor tidshorisont i det område, et eller andet sted på skærmen.
Og hvis man så forestiller sig, at man handler meget session-wise, så og for eksempel har en strategi, der hedder flueben, altså den her formation, hvor man går langt i bund, og så selvfølgelig ud i top, jamen så er der et fint eksempel her, hvor at gabet det bliver ikke fyldt, det er retest gap, og herfra så formes der trenden op ad rette. Og det er så en måde at så sige, man for eksempel er interesseret i at se, hvor meget gabet bliver fyldt her, det store monstergab, der ligger lige der. Og der kan det være en fordel at have en daglig graf, altså noget stort graf, et eller andet sted i et mindre billede på skærmen, og så ellers have en kortere tidshorisont at arbejde på intradag. Her til sidst, der kan jeg lige give en opdelingseksempel på, hvordan jeg typisk har oplevet, at skærme har været opdelt enten 1-2 billeder eller 4-6 skærmbilleder med forskellige tidshorisonter. Og tidshorisonterne vil enten typisk ligge 1, 5, 30 og 120 minutter, 1 minut, 5 minutter, 60 minutter, daily candle, eller som videre hernede, og i de mere short-term trades, der ligger dernede i tick-området i 50, 30, 200 og 1000 tick opdelinger. Det eneste, der er vigtigt, hvis jeg skal give en konklusion på det her, det er, sørg for at vælge en opdeling, og brug den altid konsekvent, uanset hvad du handler. Der kan være tidspunkter, hvor anatomien i det instrument, du handler, er anderledes i forhold til noget andet. Det kunne for eksempel være, at indeks, de er 24 timer markeder, hvor at aktier typisk er session instrumenter. Og det betyder, at tidshorisonten vil jo så være 3 gange længere på et indeks i forhold til en aktie. Og der kan ligge nogle forskellige årsager til, at man vælger forskellige tidshorisonter afhængig af, hvad man handler her. Og det er ting, som du bør have med i betragtningerne. Men som sagt, der findes ingen regler, der findes ingen facit. Der er ikke noget, der er mere rigtigt eller forkert end anden. Det eneste, der kan gå rigtig galt, er, hvis man begynder at blande tingene for meget, eller skifter for meget ud i det, man sidder og ser på. Vend øjet til at se på det samme billede. Sådan så hver gang du møder noget nyt, så er det ikke både grafens anatomi i forhold til tidshorisonter, men du isoleret kigger kun på, hvad var udviklingen i går, eller for noget tid siden, i forhold til, hvad den er lige nu. Så det kan give nogle ret store udfordringer, hvis både øjet skal vende sig til, at nu er det en anden tidshorisont, i forhold til, hvad du er vant til at se på. Og det kan give nogle problemer i forhold til, hvis samtidig også, at der sker noget i forhold til at skifte ud fra en almindelig traditionel candle til en Heikin-Ashi candle eller til noget tick-graf. Grafernes candler er grundlæggende ens, men det er modificerede candler, afhængig af hvad man ser på. Og derfor så vil det kunne give nogle irritationer i forhold til at forstå billedet af, hvad der foregår. Fordi det simpelthen betyder, at du først er nødt til at finde ud af, hvad er det egentlig har foregår. Og så bagefter så må man så forholde sig til, hvad er så den forudrettede udvikling. Så have det i tankerne.